Velkommen til en ny YouTube-video her hos Steam Vintage Shop. Som I kan fornemme, så er jeg lige nu en flyver, fordi at jeg har en 13 timers flyvetur foran mig, fordi vi skal til Asien. Men man overlever jo nok, fordi som I kan læse på titlen, så flyver vi business class. Men i den her video vil vi vise jer alt, hvad vi laver, når vi er på udkig efter det fedeste tøj til jer. Men der er tilbage, fordi den her video, der bliver crazy. Og lad os lige undersøge, hvad kan man egentlig gøre og tillade sig, når man har business class. Og det skal lige siges, normalt flyver vi ikke business class, men vi tænkte det var sjovt for videoen. Plus, så kunne vi også filme med TikTok, så worth it? I don't know, lad os teste det. Som det første, så fik vi et lille glas champagne. Jeg vil sige, de troede jeg var under 18, så jeg startede med at få den appelsinjuice, men så fik jeg der champagne bagefter. Så en lidt dårlig start, men det går nok. Og hvis jeg kan slippe afsted med det, så vil jeg prøve at bestille alt, hvad de har på menuen. For at teste, om det er muligt. Men kan vi ikke godt blive enige om, at jeg ligner altså ikke en, der er under 18? Er vi ikke enige om det? Jo, det tænker jeg nok. Skål. Jeg har fået den her mystery box, som åbenbart skulle være crazy. Jeg har set det overalt på TikTok, så lad os lige prøve at åbne det sammen. Dårlig lynlås. Men man får en tandbørste, et kort, ørepropper, natbriller. Ja, det var faktisk det. Man får også et lækkert stort billede. Og jeg tror, det er lidt benvarmere. Nå, det er en topmadras. Så en dyne og en topmadras på en flyver. Luksus. Jeg tænker lige, vi skal det her hjemmefutter på. Og jeg håber ikke, at flyveren kan lukke den fødder nu, fordi det er normalt kritisk. Så er vi klar til at flyve. Okay, jeg har lige hørt det vildeste. Bag den her skulle der være en gave til alle, så lad os se, hvad jeg har fået i gave. Ej. No way. Det kan ikke passe, man får den her. Nej, det kan det ikke. Enten så tror jeg, man må låne den her, eller så må man beholde den. Jeg er ikke sikker endnu, men hvis man kan beholde den her, en Nintendo Switch, det vil være alt for crazy. Eller hvad? Men indtil videre vil jeg sige, at business class, det er 100% worth it. Jeg ved ikke, om det er mig, der bare er alt for hype over det her. Men hvornår har man nogensinde gjort det af en flyver? Hvis man kunne ligge ned på hver flyvetur, så var det jo easy. Men som sagt, den eneste grund til, at vi gør det, det er også for, at I kan få noget fedt at se på. Nogen ved siden af sagde lige, at man godt må beholde den her. Men de sagde også, at vi skulle lade være med at spørge piloten. Så jeg tænker bare, at vi prøver at se, om vi kan få den ud af flyveren. Hvis vi bliver opdaget, fair nok, men hvis vi får den med hjem den her, så det er jo crazy. Det kan blive meget akavet. Overvej lige et kongemåltid. Steak, rejer og en lille dessert. Og selvfølgelig lidt lækker saftevand. Uden tvivl det bedste flymad, jeg nogensinde har fået. Godmorgen og velkommen til dag 2 på den her tur. Jeg glemte fuldstændig at filme i går, fordi vi kom direkte hen på kontoret efter en rejse på over 24 timer. Og så døde jeg fuldstændig, da jeg ramte sengen. Men i hvert fald, i dag der skal vi noget vanvittigt fedt. Vi skal nemlig ud og se, hvordan vores Esther jeans og Spera jeans, Bella, Clara og nærmest alle vores bukser, hvordan de bliver produceret. Så jeg glæder mig virkelig til at se, plus at vise hjerte. Så lad os komme afsted. Okay, vi er lige ankommet til vores leverandør, og jeg tænker lige, at I skal se nogle af de bukser, vi er i gang med at arbejde på. Det ligner et kæmpe rod lige nu, men det er fordi, vi er i gang med at få styr på at lave de fedeste bukser til jer. Som for eksempel dem hernede, med normale baglommer, men som I kan se her, så det der gør den her buks helt unik, det er som sagt fronten. Vi har set overalt på Instagram, at den her type buks bare bliver det nye i 2025. Så derfor vil vi selvfølgelig gerne lave de bedste til jer. Men det jeg er mest hype over, det er de her bukser, der er lige her. gik i amok, da I så Karoline i de her mega flotte bukser, som jeg personligt selv kalder for Sweden Pants.
eller Sverige-bukser, fordi vi ser dem overalt i Sverige. Og rigtig mange mener, at det også bliver en trend i 2025 i Danmark. Derfor vil vi gerne med at nail pasform og farverne lige nu. Og så skal vi også lige have fikset det her. Jeg synes også, det her er et meget godt bud. Tone. Men hvornår kommer bukserne, som Karoline havde på? Det ved vi ikke endnu, så følg med på Instagram, YouTube og også TikTok for at få svaret hurtigt muligt. Det er 5 timer senere, og vi har testet alle de her forskellige farver. Men vi tror, vi muligvis har fundet den rigtige nu. Plus vores leverandør har givet os de flotteste blomster, som I kan se lige her. Og han fik selvfølgelig også en lille tinsoldat, for han er så sød mod os. Og i dag har vi brugt 6 timer på at vælge farver til alle vores jeans. Så som I kan fornemme, så gør vi virkelig alt for, at I får de bedst mulige produkter. Jeg er tilbage på hotellet, og det med receptionen troede måske, der var en bombe i den her, så jeg skulle lige have den tjekket fra nogle af vagterne. Lidt skørt, men fair nok. Og som I kan se, så klager jeg ikke. Jeg har fået et kæmpe værelse, og så har jeg fået et meget lækkert og flot toilet. Men jeg ved ikke hvorfor vores leverandør gav os en så lille en pizza her. Så jeg tænker lige, at jeg skal se, om der er noget mad her på hotellet. Ellers er det heldigt, at jeg har taget en masse nudler med. Nogle corny bakers. Nogle tuk. Og verdens bedste chips. Pringles, salt og vinegar. Når man er i Asien, så ved man aldrig helt, hvad man får med, så det er godt lige at tage lidt med hjemmefra. Prøv lige at overveje de her priser. En ribeye steak koster 4.500 kroner. For videoens skyld, så tænker jeg lige, at jeg bestiller den, så vi lige kan se, at den 4.500 kroner værd eller ej. Og forresten, klokken er 9 om aftenen, og vi er ude at spise. I gætter aldrig, hvad den vin, han åbner lige nu, har kostet. Det her glas rødvin, jeg har hånden lige nu, det koster 3.300 kroner. Og det kan godt være, at det lyder som om, vi prøver at flexe i den her video. Men det gør vi ikke. Vi gør alt det her, bare for at give jer noget content at kigge på. Og så selvfølgelig er det også ret lækkert at lave content med ting, der er lidt dyre, så I bliver glade. Men jeg tænker mere, kan en ribeye steak være 4.500 kroner værd? Det glæder mig til at se. Og her har vi, mine damer og herrer, en ribeye til 4.500 kroner. Og så lige 3 klatter kartoffelmos, tror jeg det er. Så lad os smage på det, men først lige skål i den dyreste vin, jeg nogensinde har smagt. Og jeg har bestilt medium, så lad os se om de ramte den. Og det gjorde de perfekt. Men hvorfor den her skulle koste 10-15 gange mere end i Danmark, det ved jeg ikke. Men lad os prøve at smage på det. Første bid har vi det her. Det smager bare helt normal ribeye. Kan det være, det er kartoffelmosen, der er det der? Det smager også bare helt normal kartoffelmos. Så var det her det værd? Nok ikke. Morgen igen, ny dag i Asien. Jeg har endnu ikke fået dum num, som er et kæmpe win. Men jeg ved ikke, om det er mig, der bare tripper, men min mave kan jeg godt begynde at mærke, at der er lidt et eller andet. Men lad os se, hvad dagen bringer. Morgenmaden er spist, og vi er nu på vej ud til den første leverandør, som jeg glæder mig utrolig meget til at se. Og som I kan fornemme, så bliver det dyttet lidt omkring os. Vi bliver fragtet fra den ene hal til den anden hal nu i en golfvogn. Og det her til whip, vi bliver kørt i, mega stilet. Håber jeg kan høre folkens, det til her, det er maskiner, der bare producerer denim hele tiden. Her kan I se, hvordan det bare kører rundt og laver det flotteste denim. Og det er altså sådan nogle steder her, at alt denim i hele verden bliver produceret. Og i 2025, der er det maskiner, der gør det hele. Og prøv at overveje, hvor hurtigt man bare kan producere en masse denim. Fordi I ser med på YouTube, så kan I lige nu se de første 4 farver, som vores strenge baggy jeans de bliver. Det bliver en flot grå, en flot hvid, light grey og en dark blue. Så vi kommer både med et par baggy jeans, men også lidt mere straight jeans, så der er noget til alle jer gutter, der tager med. Efter 12 timer hos leverandøren er vi nu endelig tilbage på hotellet. Det har været en sygt lang dag, men vi har fået sat en masse forskellige bukser og trøjer i gang til jer dejlige kunder. Godmorgen. I går var det en utrolig lang
dag. Men vi fik lavet 5 nye jeansmodeller, og vi har seriøst arbejdet på det her så lang tid. Og I skal glæde jer utrolig meget til at se alle de nye styles. Og prøv lige at se, hvad jeg har gjort. Jeg har skrevet et lille fint kort, hvor der står, You can keep the food and flowers. Så har jeg lige lidt snacks, jeg har med hjemmefra, og så en flot buket blomster. Fordi personalet her på hotellet er så søde, så de fortjener lige lidt blomster og lige lidt lækre snacks. Alt i alt en uge i Asien, og den her tur har været fuldstændig magisk. Vi har gjort alt, hvad vi skulle, og I skal glæde jer til at se nogle vanvittige produkter meget snart. Og jeg ved godt, at de her vlogs på YouTube, de hopper lidt og springer lidt rundt over det hele, men vi skal lige ind i rytmen og lige lære, hvordan YouTube egentlig fungerer. Men det, der vil hjælpe os utrolig meget, det er, hvis du går ned, skriver en kommentar, lige meget hvad, bare spam en masse, det hjælper på videoen, like videoen, og så selvfølgelig give et follow her på YouTube. Vi skal op på 1000 subs, kom nu! Og så glæder jeg til næste video. Vi ses!